sådan nogle lyder, og så beslutter jeg, at... I hørte Så I hørte nogle mærkelige lyde, og lige pludselig dukkede din kæreste op død. Okay. Okay, hvad er der? Ja, vi har siddet her de sidste 3 timer, og det keder mig. Ja, men vi bliver jo nødt til det. Vi har snart eksamen, og hvis du kommer have det tilskud til en bil, så skal du have 10. Jamen, jeg er fuldstændig død, altså. Jeg er træt, og mine øjne er døde, og jeg kan ikke mere. Ja, okay, jeg har også været rigtig træt. Skal vi ikke bare gå ud til noget drik? Jo, det synes jeg. Det er blevet mørkt. Ja, det er det. Bliver du ikke bare sove? Ja. Nu hvor vi sådan har eksamen her i overmorgen, så skal vi så ikke tage ud til vores virksted, bare sådan for at få mere held med på vejen. Det tror jeg ikke er så god en idé. Du ved godt, at de har været mor derude. Jo, men det er jo ikke fordi han har tænkt sig at blive derude sådan i længere tid. Det ville jo være fuldstændig dumt af ham at slå flere ihjel derude. Jeg tror bare stadig, det er en dårlig idé. Ja, er du bange for det? Nej, jeg er ikke bange. Jeg tror bare, det er en dum idé, okay? Men du er bange, ja? Skal vi gå, eller hvad? Prøv at se, det er her, vi får os selv. Pas nu på, at du ikke kommer til skade. Jeg kommer ikke til skade. Bare vent, det kunne være, at jeg var den nye mor, der, ikke? Ja, så må du kunne skade mig. Så sad bag dig! Hun er helt ødelagt. Hun skal bare tilbage i skolen igen, ellers bliver hun ikke til noget. Hun har ikke været ude for en dør siden den aften. Hun er ikke i stand til at komme i skole. Hun har bare brug for nogle nye omgivelser. Jeg kan sagtens finde hende en fin kostskole at komme på. Det mener du vel ikke? Selvfølgelig mener jeg det. Jeg kan få min sekretær til at gøre det som det første i morgen, at finde hende den kostskole. Jeg gider ikke, at hun sidder herhjemme. Det kan du selvfølgelig have ret i, men jeg tror ikke, det er nogen god idé. Min datter er meget rystet. Jeg tror ikke, hun har mere at fortælle. Din datter fortæller, at det er en ung dame, muligvis en på hendes egen alder, som der har gjort det. Jeg synes, du burde tage ind til en psykolog. Det kunne godt lyde som en form for paranoia. En kvinde kan ikke begå sådan et mord. Det er bare umuligt. Og hun er jo en ung pige, så det vil sagtens kunne passe, hvis det er en paranoia. Mange tak for det. Jeg vil hellere komme lige herned. Hvad? Kom lige her og sæt dig, skat. Vi har fundet et sted, du kan være. Du har brug for at komme lidt væk fra det hele. Vi har fundet et sted med nogle unge, som du kan få lov til at snakke med. Her er bare sådan en navn og anden information, du kan bruge for. Det er det bedste for dig, skat. At komme lidt væk fra det hele. Jeg glæder mig bare her, hvor det er allerede om en uge. Det bliver så fedt. Rigtig hyggeligt. Hej du! Hej, du Gabriella. Ja. Jeg havde
det er Nikolaj, og vi kan dele samme opholdsstue. Fedt! Hej, jeg undskylder på hendes vegne. Hun er ikke sådan helt normal. Og du skal ikke tage dig i, der hun siger ikke så meget. Og du skræmmer hende bare væk. Han overdriver totalt. Men kom nu. Vi skal afsted nu. Kom. Okay. Hvorfor er du kommet? Ida, snak pænt. Men Gabi, hvorfor er du kommet hertil? Luna, snak pænt, eller hvad med at kalde hende Gabi? Jeg tror, det er sådan, de prøver på at spørge om, hvorfor er det, du startede på vores skole? Det var mine forældre, som synes, jeg skulle starte her. Hvad har du lavet? Mig? Det har da ikke lavet noget. Men hvorfor er du her så? Det er fordi min ven blev slået ihjel af spøg. Min ven blev slået ihjel, så mine forældre de synes lige, at jeg skulle komme lidt væk fra det hele. Okay, jeg tror bare, jeg går i seng. Ida, det er dit. Undskyld. Hvor skal du have, Gabi? Ude i skoven. Jeg vil finde det, som slog min bedste ven ihjel. Men den person er der vel ikke mere? Hvis nu ikke er et levende væsen. Du mener nok, du har. Jeg vil med. Det vil vi også. Vi skal også med. Jeg gider altså ikke have været rundt herude mere. Vi har været her i flere timer, og vi har ikke fundet noget, og vi vil ikke finde noget, der ikke findes. For der findes ikke ånder, og der findes ikke varulve, eller hvad du ellers tror på. Jeg vil hjem nu, og jeg fatter ikke, at jeg har spillet penge på en togbillet herud. Hvorfor skal du være så negativ? Det er jo mit job. Jeg er sikker på, at vi nok skal finde noget herude. Det skal bare blive magt først. Altså, jeg er rimelig meget enig med Luna her, fordi jeg kunne egentlig også godt tænke mig at komme hjem nu. Ja, så synes jeg, at det bare I skulle tage hjem. Jeg bliver her. Du er bare bange, fordi at det var en dreng, der blev slået ihjel sidst herude. Mig bange som om. Så kan du da bare blive her. Jeg gider ikke tage hjem alene. Så er du ligesom nødt til at blive, ikke? Fint, vi bliver. Skal vi gå videre, eller hvad? Spøgelse! Søjne! Hvor farligt et træ, der burde ikke slå dig. Hvor så du henne? Lige deroppe på træet. Der er ikke noget. Selvfølgelig er der ikke noget. Skal vi tage hjem nu, eller hvad? Ja, bare smut nu, hvor det bliver spændende. Jeg synes altså, det er ved at blive lidt for uhyggeligt. Det kunne egentlig også godt være, det var en god idé, at du tog hjem, eftersom spidsen kunne slå drengen ihjel. Kom, Luna, vi går hjem nu. Hvad sker der? Jeg tror lige, jeg så forsiden. Sejt, hvad så du? Spøgelset. Jeg så hende stå. Der er nogen, der skal halsen over på hende. Okay, det skal du nok ikke sige til de andre, så kommer de aldrig med herud. Hvad vil de snakke om? I don't know. Jeg har taget noget med skoven. Kommer ikke med og spiller? Ja. Skal I med, mor? I skoven? Nej. Nej, det okay. Virkelig meget. Hvorfor skulle vi med? Nikolaj kunne spille til barn. Hvad fuck gør jeg? Hvor blev de andre af? Ved jeg ikke. Det er også din skyld, nu går vi glip af alt det sjove. Gabriella, hvor er de andre henne? Det er blevet ret mørkt. Ja.
vide, hvor de andre er blevet af. Nikolaj? Nikolaj! Hey! Nikolaj, han er svundet. Og så lige pludselig var han væk. Han kan ikke bare forsvinde. Jeg tror ikke så. Det er ikke lidt sjovt. Vi må nok hellere finde ham på den. Amalia! Hvor kender du min navn fra? Hvorfor gør du det her? Jeg hjælper piger, som nogen skulle have hjulpet mig. Du døde herude. Gjorde du ikke? Ja, min forlovede kom og sagde, at han havde en overraskelse til mig. Et uge før mit bryllup, og jeg er fuldt naiv med. Men da vi kom ud til skoven, til det her træ, slog han mig ihjel. Hvorfor skal det gå ud over alle drenge? Alle er ens. Alle er ikke ens. Nikolaj, han har aldrig gjort nogen noget. Alle er ens. Alle er som Claus. Han blev anklaget for mord. Det blev hans død. Jeg har hørt din historie. Der var mine bedsteforældre og Boer. Der boede der for mange år siden en ung pige. Hun blev slået ihjel, men man vidste ikke, hvem morderen var. Hendes forlovede, han blev mistænkt, men han blev først dømt efter, at han var blevet gift igen. Men han blev dømt, og han blev hængt. Du har fået din hævn, Emilia. Heldigvis du er i live. Gabi, hvad er der sket? Du ville ikke tro mig, hvis jeg sagde det. Nu har jeg det som om, vi lige er gået glip af alt det sjove. Det er over nu, Sam. Hvil i fred. Der findes ikke ånder og varulv og alt sådan noget. Jeg fatter ikke, at jeg spille togpenge. Togpenge med det. Hvor skal du hen? Ud i skoven. Jeg finder det, som slog min bedste ven ihjel. Ja. Der står bare og kigger på dig. Han sagde, at han havde en overraskelse til mig. Og jeg er fuldt godtroende med. Ej, igen. Jo, du håret væk fra hovedet. Tak. Super. Bare det med. I kører. Ja. Okay. Det er da ikke også, det var perfekt. Kom nu. Ja. Okay. Han blev anklaget for mord. Ja. Min forlovede... Nej. Skal jeg selvfølgelig have et eller andet?